næsten 5 års pause. Jeg troede simpelthen, at jeg var færdig med at lave wrestling. Jeg havde ingen motivation til det. Jeg havde rigtig meget motivation til stadigvæk at træne og kastede mig over brasiliansk jiu-jitsu. Jeg har været i gang. Jeg er ikke rustende på nogen måde. Jeg satte det hele på at kæmpe brasiliansk jiu-jitsu. Så går jeg på YouTube og ser Mikkel Fynnes. Han er ude og lave sådan en åben udfordring sammen med jøden. Han opfører sig fuldstændig åndssvagt. Og han er faktisk min gamle elev. Men jeg kan mærke, at Mikkel Fynnes, han jo overhovedet ikke er den person, jeg trænede for 5 år siden. Så kan jeg mærke, at jeg faktisk bliver rigtig motiveret til at vende tilbage og til at få én kamp med Mikkel Fynnes i en klassisk læreren mod eleven. For der er i hvert fald en, der trænger til at banke noget fornuft ind i hovedet på ham. Mikkel Fynnes, jeg er tilbage.